Det var det, man kalder et skybrud, der forårsagede de mange oversvømmelser natten til søndag. Det var tidligere et sjældent fænomen herhjemme, men stigende temperaturer betyder, at vi kommer til at opleve meget mere af den slags. Eva Hansen besigtiger skader. Altså, lamperne har været dækket af vand. Der er et gammelt maleri. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Det ligger godt nok begravet. Det er nu 2 døgn siden vandet væltede ind gennem vinduer og døre i kollegiet på Østerbro i København. Her sidder en dør fast. Igen her, der kan også se den tydelige grænse, vandgrænse her. Siden i går har kollegiets 61 beboere haft travlt med at rydde op i fælleslokalerne. I dag fik de så hjælp af professionelle til de store ting. Alt skal ud. Det her det er et meget gammelt, værdifuldt fly, som vi har været rigtig glade for, som på ingen måde funktionelt længere. Det lå med bunden i vejret, da vi fandt det i morges. Store kræfter fra et kraftigt regnskyl. Det, der reelt skete lørdag aften, er kort fortalt, når varm og fugtig luft stiger op og holder skyen med den stråber oppe. På et tidspunkt bliver presset for stort, og skyen stråber så tunge, at det får den til at briste. Værsgo, det værste skybrud ifølge DMI i 100 år. Den begivenhed, vi lige har set, den er meget, meget sjælden. Den er formentlig en 100-års hændelse, noget der i det nuværende klima kun sker en gang hvert 100 år. Men ifølge DMI kan vi lige så godt vende os til tanken. Flere ekstreme regnskyl er også i vente på grund af stigende temperaturer. Der vil være en tendens til, at der kommer mere af det i fremtiden, på grund af den menneskeskabte drivhuseffekt. Altså vandet kom ind i en sådan en tyk stråle her ind igennem vinduet. På kollegiet på Østerbro i København er det kun et år siden, der sidst var vandskade. Ja, altså det her det er det, vi kalder for varmekøkken. Men lige nu handler det om at rydde op i de omkring 300 kvadratmeter fællesarealer, der lørdag aften blev ramt af skybrud. Det er næsten ikke til at bære. Ja, som vi så lige